I dag skal vi lave gavemærker, fordi det er super nemt og hyggeligt. Det kan laves sammen med børn, og så er det lidt mere klimavenligt, end hvis du skulle ud og købe dem. Og så kan de endda efterfølgende bruges som pynt på juletræet. I dag bruger jeg Ecoline flydende akvarel, fordi man her får ufattelig levende og glansfulde farver. Man skal dog være opmærksom på, at de ikke er lysægte som for eksempel almindelig akvarel, og derfor knap så velegnet til store ting, der skal i ramme. Og det er fordi, de er lavet med farvestoffer og ikke pigment. Vi har også brug for noget akvarelpapir, og hvad du har lyst til at bruge og smag og behag. Jeg bruger her XL Akvarelle fra Canson, som er et kraftigt papir med en smule struktur, der er super nemt at arbejde med og som tager godt imod farverne. Jeg har også brug for noget vand og lidt pensler. Her for eksempel størrelse 10, 4 og 2. Nogle Posca-tusser i forskellige farver, for eksempel guld, sølv og bronze, hvid og sort, blyant og viskelæder, en pipette, sådan en engangspipette, og en saks. Her bruger jeg en lille saks, der er rigtig god til detaljer. Der er også brug for noget at tørre penslerne af i. Her bruger jeg en gammel kogt stofble, men du kan også bare bruge køkkenrulle eller noget lignende. Ecoline smitter godt og grundigt af på grund af det intense farveindhold, både på fingre og underlag, så hvis du ikke er til beskidte fingre, så brug handsker og læg også gerne noget under for at beskytte din bordplade. Jeg har her brugt forglasset af en gammel billedramme. Jeg starter med at tape et stykke af mit papir op, for at papiret ikke skal bukke alt for meget ved mødet med vand og farve. Dette stykke er ca. 8-9 cm bredt og ca. 30 cm langt. Jeg bruger her farven Carmine, som er en rød farve, der tørrer op til en intens pink. Med pipetten er det super nemt og lige til. Og så fordeler jeg med den store pensel over hele fladen. Og så starter magien. Mens farvelaget stadig er vådt, drypper jeg nu med min pipette, min engangspipette, dråber af vand, der forplanter sig ud i den røde farve. Og det er virkelig så let. Alle kan simpelthen være med her. Jeg kunne også have valgt en anden farve, for eksempel gul. Men i dag vælger jeg at koncentrere mig om det monokrome, så det er nemmere for jer, for dig, at se teknikken. Pas endelig på med at pøse for meget vand på, da papiret trods alt alligevel har en tendens til at bukke en anelse. Og vand og farve, det kan derfor samle sig i kanterne. Eller der kan ske det, at vandet simpelthen vasker farven væk. Så husk små step ad gangen. Efter lidt tid kan man eventuelt dryppe oven i eksisterende dryp for en større kontrast. Man kan også duppe forsigtigt med sin køkkenrulle eller sin stofble, hvis man vil fjerne noget af det overskydende vand. Når først overfladen er tør, og det går ret stærkt, så er vandet ikke længere i stand til at reagere med farven, og det vil derfor lægge sig oven på papiret uden at suge ned. Det kan så have den fordel, at man hermed kan løfte noget af farven op, så der opstår en lysere plet eller cirkel. Altså, hvis man dupper vandet væk med for eksempel køkkenrulle eller stofble. Voilà, så er der en lysere plet. Når papiret er helt tørt, og hvis du er utålmodig, så kan du bruge en hårtørrer eller en varmepistol. Hvis du bruger en hårtørrer, så pas på med at holde den for tæt på, fordi luftstrømmen den kan faktisk ødelægge de fine mønstre, du har kreeret. Her har jeg også lavet en i green turquoise, altså turkis, og her er mønstret anderledes. Det kan skyldes, at overfladen har været en anelse mere tør, inden jeg begyndte at dryppe med vand. Det handler simpelthen om at prøve sig frem. Hvilken form dine gavemærker skal have, er helt op til dig. Men i dag laver jeg julekugler. Og her kan man for eksempel bruge et vinglas, eller hvad man har ved hånden, der har den ønskede størrelse. Start med at tegne cirklerne på bagsiden med blyant, og lav
Bagefter en lille forhøjning, der hvor kuglen har sit vedhæng. Og så er det simpelthen bare at klippe ud, stille og roligt. Så tager jeg for eksempel min guld Poskatus og maler vedhænget på i den form, jeg ønsker. Det kan være, at jeg laver en ligekant, eller en buekant, eller en kant med takker eller buer, alt efter hvad jeg har lyst til. Og når jeg har malet med guldtusen, så tager jeg den sorte, tynde Poskatus og streger op for at give vedhænget lidt mere udtryk og dybde. Husk, først og fremmest, det skal ikke være perfekt. Her der handler det om at hygge sig og have det sjovt og nyde processen. Den skal være en leg, og det skal ikke være perfekt. Jeg kan vælge at stoppe her og ikke gøre mere ved dem, eller jeg kan dekorere lidt mere. Jeg vælger to fra, hvor jeg synes mønstret har været særlig fint, og de to andre vil jeg så tegne lidt videre på. Med en hvid Poskatus kan jeg vælge at tegne for eksempel isblomster, snekrystaller eller et mønster, jeg holder særlig meget af. Det behøver faktisk slet ikke at være så svært. Med nogle få streger, et kors og et kryds hen over hinanden og lidt detaljer, har man lynhurtigt skabt en isblomst, eller hvad man nu har lyst til. Husk at viske de overskydende blyantstreger ud. På den anden, lidt større kugle, laver jeg også en slags isblomst eller iskrystal, eller hvad man nu har lyst til. Man kan også hente inspiration i mandala-universet. Der er mange muligheder. Det er kun fantasien, der sætter grænser. For at gavemærkerne kan bindes på pakkerne, så bruger jeg en hullemaskine, eller sådan en, hvad hedder, sådan en maskine, der kan lave huller i bælter for eksempel. På den måde behøver man ikke et særligt stort hul. Og så er det ellers bare at binde gavemærket fast på pakken, enten med gavebånd eller her som her med julesnor. Udover dem, jeg allerede har vist i videoen, har jeg også klippet de turkisblå ud med de flotte farveformationer. Så har jeg lavet nogle i indigoblå.
som giver en meget dybere og intens blå farve. Så har jeg brugt lidt hvid gouache og puttet blandet med vand og dryppet på med en pensel, så det giver den her stjerne eller snehimmel, hvad man nu synes, det kunne ligne. Her har jeg blandet den indigo-blå og den turkisblå og brugt teknikken, hvor jeg løfter noget af farven væk med vand efterfølgende, så der bliver lidt større kontrast og et sjovere mønster, eller et lidt mere spændende mønster. Så har jeg blandet den karminrøde med dyb deep yellow og pastel rose. Her har jeg blandet, det er faktisk nogen min yngste søn på 7 har lavet, blandet farver, så det er for at bevise, at børn kan altså også være med. Har man ikke lige lyst til de runde former, så kan man også bruge cookie cutter, eller det, som man også kalder småkageudstikkere. Her har jeg fundet grantræsformen frem, og blot brugt den farve, der hedder green, og pyntet lidt med lidt rød og sort og guld. På det næste har jeg dækket af med tape i en trekantform, og derefter dryppet med gul og grøn, og dryppet også lidt med vand efterfølgende for at få lidt spil. Så har jeg lavet en lille guldstjerne øverst. Man kunne også have valgt at lave en stamme på træet, men her har jeg valgt den super enkle version og skrevet god jul sidst nederst på kortet. Man kan selvfølgelig sætte den på med klistermærke, eller man kan lave et lille hul i hjørnet eller i toppen. Det var, hvad jeg havde valgt at vise i dag med gavemærker. Jeg håber, I får rigtig meget lyst til at arbejde videre på det derhjemme, sammen med jeres børn eller alene eller sammen med jeres venner eller familie. Alle de ting, jeg har brugt, kan du finde på stilling.dk. Tak for nu.